Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi Fortnite, og vi fik et par wins, og en af de wins, det var simpelthen det, jeg vil kalde 200 IQ play. Nogle vil sige, det er heldigt. Andre vil sige, det er fuldt kalkuleret, at jeg har en god XLR, som står i vejen, så jeg ikke kan rykke min mus mere, end jeg kan. Men altså, rigtig gamer vil sige, det er altså godt lavet, det er det, og det synes jeg også selv, det er. Og det får jeg se, hvordan det gik til. Og så skal jeg også lige sige tak til Cylon Gaming. Han har simpelthen lige været inde og gifte mig det her skin. Han har giftet så mange skin efter sådan gennem tiden. Så tak til ham. Ganske fint. Jeg har ikke lige fået det. Kan købe selv. Men det er egentlig meget nice. Grunden til, at jeg ikke købte det selv, det er, fordi jeg havde den anden style. Den anden version af en, så gad jeg det ikke. Men det er meget fint. Nu har jeg en. Nu vil jeg også godt bruge en. Så, ja, lad os komme i gang. Våben. Jeg har fået en tag over mig. Jeg har ikke fået noget våben. Jamen, jeg lander ned på det nu. Og så er han også en pump her. Jeg løb den forkerte vej. Den her vej, der er både kister og, og shotguns. Den anden vej, der var ingenting. Og det satte mig ærgerligt. Dobbelt kist her. Ej, men altså, hvorfor valgte jeg den anden vej? Fanden. Han er skadet 95 vids. Og pickaxe. Han er kun øjne på dig. Og lige bodyblocket der. Det kan jeg sgu ikke lide. Jeg så på Twitter, at Fortnite godt er klar over, at, at der er en fejl med det der med en automatisk går på ens våben. Men de må da godt lige fikse det lidt hurtigere, synes jeg. Nå, med minis? Ja, yeah, bare alle ting. Sådan, bare, altså, når du tager en våben op, at mere den er. Det her nu, fik prøv at se. Det er et big shield, der altid drømte om at være et være kål. Ja, men den er ikke, den gemmer sig lidt, det her. Nej, han laver ikke sin, hvad laver han? Nej. Åh, okay. Jeg tror du, det var han? Jeg tror, det var pommen, han var ved at lave om til sådan en lever action. Han tænker, han var syg i hovedet jo. Det var AUG, det er okay. Og der kan vel ikke være nogen, der hellere vil have en guld lever action, end en frem for en guldpund? Nej, det forstår jeg. Nej, jeg kan simpelthen ikke se mening med det. For så kan man sgu tage en check. Nej, så! Stop! Hvad? Okay, det gider ikke hoppe så. Okay, den hopper sådan i luften, uden at komme op. Hvad fanden? Hvis du sådan hopper en gang, og så hurtigt skyder ned i jorden under dig, og så hopper igen, så kommer du fandme højt op. Hvis du sådan skal højt op på en gang, så hvis du hopper, skyder ned i jorden under dig, og så hopper igen, så får du kommer rigtig højt op. Og hvis du lige skal tage high ground herinde, så brug tip. Du er mit pro tip. I can be your pro tip, baby. Hvad landede vi? Det er godt for Mads. Ja, den er lige hernede så. Big damage. Jeg har to longsword, og så er jeg fuld Mads. Holy shit. Se, jeg sagde, der var Mads der. Ja, det er rigtigt. Der er faktisk rigtig god Mads. Der kan godt være lige... Jeg kan få med 5, den er altså meget. Det er åndssvagt, fordi de kan se os på range, men vi kan ikke se dem. Og de er ude af det, det er virkelig åndssvagt. Nu gør den ikke her. Nej, nu gør den nu. Nu gør den. Hvor er det henne? Det var her. Det er en stor den stack, hvor der kun var en i. Ah. Der ligger masser af flere derovre. Jeg synes bare lige... Der sidder sgu da en her. Ja, jeg synes, der er meget fælde om det. Oh, fuck. Der var så også en der. Jeg synes, jeg så et eller andet, og så sidder der bare to AFK derovre, eller hvad? Jamen, jeg så ham også, men jeg tænkte bare sådan... Hvad fanden sker der? Jamen, det forvirrede mig rigtig meget. Det er de sidste to så, fordi jeg kom på tredjepladsen. Så de sidste to, de sidder lige ved siden af dem AFK. Og det... Okay. Men jeg venter lige med at ready op, så. Okay. Jeg vil gerne lige se. Hvad? Der går den først smadrer. Jeg tror ikke, han har set ham før, han har smadret den der. Nej, han har ikke set ham inden. Det var kun fordi, han faldt i hovedet på ham. Ja. Oh my god. Så er det også lidt tilbage, så skulle jeg ikke kunne, så skulle jeg ikke gå og hoppe op til dem der. Så skulle jeg bare heale i stedet for. Okay, den her kan jeg få.
Nej. Jeg har lige fundet ud af, hvad for nogle sten der er, man skal slå på. De her... Jamen altså, de her statuer, de yderste af dem. Nej, det kan jeg ikke slå. Nå. Er det serveren, der har det lidt hårdt, eller...? Det er der sgu ikke. Eller er det mig? Ej ja. Nu er jeg slukket med nakken, AI. det var ikke kønt. Parkour! Åh, parkour! Parkour! We are blue, da ba di da ba di. Listen up, here is a story about a little guy. A boy that lived in a blue world. And all day and all night and everything he sees was just blue like him. Inside and outside, blue his heart with a blue little window and a blue... Eller en anden. Da-da-da-da. Kom lige med sang. Sang? Jeg lader slet ikke mærke til det. Ah. Jeg sidder fast i en sådan forklift. Hvad hedder det for langt? En låge. Blod. Åh, men det var fint, ikke for guld så. Ah, havde de nogle shotgun? Ej, det er jo dårligt til loot. Det var da en shotgun pump. Er du nuts en bøvels? Det kan jeg ellers ikke købe, og vi mister det ikke. I have no knots. Okay. Jeg går op. Jeg går op og køber nogle nødder så. Hello. 108 på ham hernede. Er han død? Og du. Du lovede Mats, så det er fint. Altså jeg siger, når man lader for Mats. You want to make boom bang bang with your buddy. Oh. Den vej. 360. Okay, så den vej. Nå, nu skød ind i Weeping. Ja, nu er det. Og det er der, du prøvede at komme... Nå, okay. Jeg drejede bilen den vej, jeg kørte bare baglet. Åh, nej, det er imod. Fucking hell, okay, han holder bare i bund. Den er bil begge to. Ja, okay. Ja, kom igen. Den er bil begge to. Det var ikke... De har været over i... De har taget sådan en heldig... Hvad hedder sådan en hemmelig... Nå, ja, ja, og så er de ikke blevet skammet, fordi de spiller arena. Yep. Er 2D strøm der? Ja, det er voldsomt. Question! Hvad nu, hvis jeg har en chili, og jeg popper den, inden jeg bliver taget? Det er for... Nå, okay, jeg skulle lige... Så dør, baby. Men så hurtigt op. Jeg springer mit eget hus. Stærkt. Det er jo lige der, hvor det er, at jeg er smart. Åh, oh, nu bliver jeg sprunget. Det er mig. Nå. Jeg springer også dit hus. Wait. Er du... Løb. Du er fast as fuck. Ja, så skal kæft. Du bare gå i gang hurtigt. Kæft, det er hacks, det her jo. Jamen, så meget hurtigt er man nok heller ikke. Men... Okay. Good to know. Det er heller ikke herinde. Nu er jeg hurtigt herinde. Jeg er stadig chill. Okay, fedt. Njom. Ej, så bliver jeg skudt ud. Nej, han så mig. Jeg er nerfed. Jeg savner bare en masse tid. Hvad? Bliver vi skammet? Ja, for helvede. Jeg prøvede at gøre, men så sad jeg fast i en mast. Nej, jeg skal ikke hoppe nu. Hvorfor kan jeg ikke hoppe? Det ligger med double jumping. Altså, okay. Hvad fanden er det her? Ah, en big pump. No. Ja. Og så healer. Nice. I am Mr. Tree Man. Jeg prøver at bygge, mens jeg sidder ved et træ. Jeg ved ikke, that's not how it works. Det kan man ikke. No, no, no. You cannot. You cannot build a tree house. Åh, lad os lige lave et træhus. Der er et bål her, kunne du? Ja, lige gang med noget vigtigt. Du laver et fucking træhus. Nej, nu fik mit træhus! Nu har jeg brugt 200 mats på det der. Ja, det må man jo sige, hvad smidt. Der kommer nogen, der kommer nogen. Jeg står lige og båler nu. Se, de vil bare gerne med i træhuset. Det er jo klart, at de kommer over. Kan du se det? Øvning. Ja. Jeg er stadig inde. Det er meget bedre. Jeg skadede 150 om der. Den sidste har jeg ikke ramt. Okay. Jeg er stadig ættet af min stær. Det er lidt spændende. Han har skadet 90,
34. Der kommer en udbrug, det er fedt. Det var den. Jeg kan skud. Jeg kan skud. Jeg ville ønske, at du kunne droppe dig nogen. Ja, det kunne være meget fedt. Skændte mig. Ja. Ej, jeg rammer en gang mere med min A, og så er noget død. Ej, det var ærgerligt. Jeg kan faktisk også skulle det. Det er din skyld, at vi tabte igennem det nu. Alle ved, det bringer ulykker og smadret træhus. Men man skal ikke kaste med ild, når man selv bor i et sten eller hjem. Nej. Det er også måske også ret nok, men stadigvæk. Tid til den start. Kunne jeg lade den igen? Ja, hvorfor er det, man ikke får... Altså... Ja, men jeg ved det ikke. Du behøver egentlig ikke at race mig, hvis det endelig er. Jo. Bliver jeg racet af UFO-mændene, jo. Det er for at ødelægge mit træhus! Hvad er den stoppet? Oh, okay, det fik vi taget. Oh. Så fast i det. Jeg sidder... Nu fik jeg... Sådan. Sådan der. Ja. I det, den der mest, den er så irriterende. Den er ikke god venner. Det er Mads, han er irriterende. Han er fuck Mads. Jeg lader nok ind til 3. Træhus! Så skal den vel... Ej, det er jo forkert det her. Det er lidt... Jeg skudte ikke ned. Jo, de har to. Shit. Fedt. Kønne, vi skal bil. Bil. Bil, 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 bil. Bil. Nå, jeg skudte med. Skud. Ja, så er det svært for dem at gøre noget, faktisk. Ja, den er nede, den ene. Den død helt. Next. Når vi får den, kører vi tilbage. Ja, han er død. Han er død. Han er nok ham den ene. Ja, nice. Jamen, jeg kiggede bare så voldsomt efter bare at få ham dernede ud. Så jeg stod i det åbne. Ja, en kaster ham den der vej. Og hun der skyder på bakken, men de skal simpelthen ikke lov til at risk, efter de har været sådan nogle idioter, så vil jeg hellere dø til de andre. Ej, okay. Og de havde et medkit. Ja, okay, jeg sidder i en bil, mens der er ude for det jagter ind. Det er faktisk ikke dumt. Det er planen. Halløj. Wow. Wow. Okay, der er de to, og så de to nede. Ej, launchpad har været lækker lige nu. Okay, så er de to over os. Nej, vi sagde det sgu der. Ja, det er ikke fedt. Nej. Hvor er de kommet ned? Oh, oh. Jeg skulle lige til at sige, at de skal nok... Altså, vi får en chance. Fucking hell, jeg havde bare ikke regnet med, at det var det der. Okay, det dummeste det der, det var... Det var ikke der, jeg ville skyde. Min mus satte sig fast i min GoX, så det er så min mus kom... Altså, min sigt kunne komme ikke længere hen, end den gjorde. Og så skød den der, og så Det kan noget. Ej, det er dumt. Så den satte sig fast i den. Og så kunne den ikke rykke så længere, så ikke det kunne. Altså. Men det er jo så meget heldigt. Det er meget, ja. Så stod de jo på samme... Ja, det er fint. Det tager vi da med. Og det var fall damage, ikke? Jo, det døde begge to fall. Det jeg kalder et 200 IQ play. Ja. 200 IQ placering af hardware. Ja. Der var penge. Alle pengene altså værd, eller der købte den der går ikke til lære, når den står der. Det. Uff. Han skinner i hvert fald helt vildt, så han er... Vi kan bare følge den, jo. Ja, ja. Han er 1 HP. Det er lidt rollhands. Ja, det er det faktisk. Og vi kan da se igennem væggen, eller hvad? Jamen, jeg kunne bare... Ja, jeg fulgte bare den der light beam der.
Jamen, jeg har godt været der. Dengang var der altså ikke nogen enemies efter os, men... jeg tager bare via. Survive again! Jamen, jeg er ligesom Danmark. Jeg er også rød og hvide farver. Eller, primært rød, men... Der er lidt hvidt også. What the fuck? Ej, det var fedt launchpad, faktisk. Det var en stor fan af. Var det et kønne launchpad? Ja, det var der var tre i... Sådan, at man et andet bælt, jeg ikke kunne launch forbi. Så er det klassisk kønne launchpad, det er det, jeg hører dig sige? Ja, muligvis. Lige så man kan køre ind i bil, det kan man. Der er ikke nogen hjul på! Jamen, jeg kommer her til dig. Okay. I am coming for you. Tag mig. Tak. Jeg kører bare så langt i min zone. Det er helt fint. Oh, jeez. På en scooter, på en scooter. Masser af liv, masser af liv. På en scooter, på en scooter. Masser af liv, so much liv. Det er et fedt game, det er et fedt game, det her, holy shit. Overlev, hey, overlev. Skal vi sætte en bål dernede, eller skal vi bare gå videre? Ej, vi kan videre. I am the tiger, I am the flail of the fight, rising up to the challenge of our driver. Den kylder, med en ting på hovedet. Åh, den er strømt, den her. Kønne, du kan ikke tage den på hovedet, by the way. Jamen, jeg ved ikke, hvordan det fungerer, når det er et... Hvor er den af? Den er efter dig nu! Den er efter mig. Den er på mit hoved. Oh my god. Wait, det var da i hovedet. Hvordan nakker han mig? Og han rammer mig ikke i hovedet, eller hvad? Det tror jeg, der er. Ej, så har han taget min ven. Ja, jeg har kun en grøn AK. Den er jo ikke engang for de kort her. Don't take me! Det når mig. Det er lige match. Den tæller ikke. Det er centrals feature. Og det triller. Der må de gøre et eller andet. Så gør sådan, at den sættes på pause, mens man der op, eller... Ja, det er nok måske lidt op, hvis den bare samler automatisk op, men... Det var et eller andet. Du skal være så mærkelig. Åh, jeg headshot sniper en ære, der hoppede. Headshot sniper! Jeg headshot sniper en ære, der hoppede. Det tror jeg aldrig, jeg har gjort før. Man kan ikke predict, hvor fanden de rammer hende jo. Ej, du vil ikke have så sejt. Ej, det er klart, jeg nok ikke, jeg har. Det er en smæt, der derovre. Hvordan kom det ud? Jeg ved sgu da nok ikke nok. Jeg ved det sgu da så shit. Hvad okay, han er en mace ender, vi får ham, kan jeg få noget om. Rip. Jeg kløver lige ud. Jeg håber lige, at jeg tager den af sten. Ja, det gør jeg. Jeg slog den før også. Der er hjul! Hvad, du slog den? Ja, det var sgu da fordi, jeg var i gang med at farme min sten, yeah, og så går du ind foran. Nej. Nu, nej. Hvad laver du? Det sagde mig ærgerligt, at du gik ind foran igen. Oh my god, you bitch. Så, nu er jeg den eneste ven igen. Ja, by the way, men... Han skød en UFO, det er måske lidt åndssvagt, så skyder ham. Der er en eller anden for mig. Du vil blive sur, ja. Ja. Jamen, jeg vidste ikke, hvor nu får han skød på. Hans mate skal bare ind. Jeg er også snart inde. Oh shit! Hold on, den er en nede. Oh, den ene er ham 36. Nice. Jeg ved ikke, hvad den dingede, mand. Den ene dingede. Så er den også nede. Men de er så ikke døde. Nej, de venter til de regenererer. Jo. Ja, den deler allerede. Oh, yep. Nej, den er død. Der er også nogle fager, bare lige, så du ved det. Ja, jeg heller den er ufornød. Så den er nede igen. Springeren den her gang har den liv mere. Den har selvfølgelig liv mere. Jeg ved ikke, hvorfor de så gerne vil op i den. Og ryger der. Det er tredje gang, så den er død. Den er ude at render. Kom her. Og så vil de have en bil. Jeg shotter den ene. Død. Nej. Bare sprung i luften. Oh. Get back. Og du har selvfølgelig den der. Hvad er det mig? Okay. Jamen jeg fik den. Den har jeg en også. Oh shit! De var over os! Dragon den ene, han er meget low.
Jeg bare lige holde low ground. Jeg er simpelthen lows. Ja, det siger du jo, at jeg skal. Knocket den ene. Godt, du gjorde det. Fragger den anden. I'm in it! Han er skadet to gange ud! I'm a fragger! Hej hej! Bye, have a great time! Jeg er ikke engang, vi vinder på den sidste, der er fall damage. Den er så dejlig, den her. Jeg siger det hver gang, men hold kæft, de er så sjove. For det er det, at man lige kan stå sådan her, og så gør sådan her. Og hop, eller hop op, og så det forventer de bare ikke. Nej, de er ret gode. I er sgu dejlige. De er very nice.